Kigger hun den anden vej? Nej, det skal hun ikke. Nej, så prøv at kalde på hende. Liv! Kan du kigge den anden vej? Og ikke så højt ned i ørerne, vel? Nej. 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 Stille og roligt. Stand up for the champions, for the champions. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up, stand up. Hej Jonas. Kæmpe tillykke med konfirmationen. Hold on. Ja, det er altså once in a lifetime dag, det der. Du skal virkelig nyde det. Det er en fantastisk dag, og en dag med masser af opmærksomhed, og en masse gode gaver, og fucking godt mad. Og du skal selvfølgelig lige have et par upassende, men gode livsråd med fra din onkel Dum her. Og det er det første. Nyd din ungdom. Du får den aldrig igen. Jeg fortryder, at jeg ikke nød min noget mere. Inden man kan hurtigt blive for voksen, og så komme til at få alle mulige kedelige pligter. Inden du ser dig, så er du 23 og bor stadig hjemme. Oh my så siger jeg god. Ikke mere. Ja, ej, nyd din ungdom, Jonas. Og husk nu, at vi er her alle sammen for dig.
Og ja, dig og Liv og mig og Ida, I vil jo altid være mine små engle. Hvis nu I skal hentes fra en fest, eller til et eller andet, der er nogen, der er dumme, så ringer I bare, så holder bimmeren eller frisøren der med det samme. Så skal jeg stå til rådighed. Altid. Og hvis I nu mangler en skør kommentar eller en dårlig joke, så skal I slet ikke være i tvivl om, så skal jeg nok komme og hjælpe jer alle sammen. Så nyd dagen. Og så kommer der lige et lille sødt indslag her til sidst, og det er, jeg elsker jer alle sammen. I er fantastiske. Vi ses!